Lad dette vokse. Lad dette vokse. Bevidstgør forholdet og tal kærlighedslyn mod mig. Fortsæt en drømmeagtig skytilstand, helt fri af alle drømme i det tænkelige, og dan den naturlige enhed, som findes i øjnenes vandklare flade. Stryg hudens utallige berøringspunkter, hvor lag på lag kan afdækkes og glide ind i det kontinuerlige sekund, der skal være tidsrum for synets ord og ånde i de andre luftlag, hvor bjergkæderne og de høje træer befinder sig. Udlæg kærlighedens grobund i min svære, og lad ingen af dens vækster standse. Kun det tilfældige. Kun det tilfældige. Kun det tilfældige og nødvendige er du menneske. Se solen strejfer en rejse rundt ud over kanten af din bevidsthed og står der i blodet med sin tanke. Det er kun oplevelsen, og oplevelsen af det, du er i, tilfældigheden og nødvendigheden. Græder sorgen, rejser jorden sig af sin forbrugte tid, og styrter det hele sammen om dig igen. Kun det, der skal ske, kun det, der skal og må ske, for at du kan ophæves til alt og intet. Tegne en cirkel, kun det tilfældige, kun det tilfældige og nødvendige.
Vi former os selv vort liv. Vi former os selv vort liv. Sådan er det. At leve er noget, vi selv bestemmer. Vi kan sluge en sten og blive tungere, hvis vi vil. Sådan er det bare med os levende, der er i stand til at udvide vores grænser. Synes vi, at blomsterne har en dybere mening? Har de en dybere mening? Og er stenene for grå, hælder vi vand over dem? Sådan er det bare, og sådan er det ikke. Det må du selv bestemme. I dag besøgte jeg døden. I dag besøgte jeg døden. Træernes bløde regnskygger løb i vinden. Og klarheden var underlig nær alligevel. Træt og ældet var den. Fra et vindue tonede bak. Fra en verden flammede genkaldelsens jammer, men vejen gik videre med døden i hånden. I dag besøgte jeg døden, da jeg gik langs livet. Den havde et hvidt ansigt og pegede op i himlen, rystede og lå lidt, greb ind i sine egne skygger, og blev blød i det hvide ansigt og forgik. Træerne var helt stille. Bak strømmede sort ud i verdensrummet, og døden var der ikke. I dag besøgte jeg døden. Den græd ikke, men lå og pegede op i himlen. Forsvandt i tonerne af bak, og livet